Fungerer det her? Går jeg igennem? Ja, jeg tror sgu, den er vinkel. Er I klar til at give den gas, unger? Far, kan man godt jodle på andre planeter? Er det forkert at rive et hæfteplaster af vildt hurtigt på en, der ligger og sover sødt? Er det sundt at spise grøn salat, hvis der er tale om æggesalat? Kom så, hold jeres nytårstale, og husk, at I ikke må træde nogen over tæerne. Det vigtigste er at skabe højt humør. Det er målet. Jeg begynder. God aften, Danmark. 2011 var et mega nice år. Der var folketingsvalg, som er noget, man ligesom bare skal have, fordi vi lever i noget, der hedder demokrati, som er vildt populært. Det kunne jeg også godt tænke mig at være. Never gonna happen. Konrad er jaloux på demokrati. Folketingsvalget var ligesom et reality show, bare uden alt det fede. Der var masser af konflikter, men alt for lidt druk og hår. Tag jer sammen, Christiansborg-losers. Supernerds! Den ene deltager, han hed Lars Løkke Rasmussen. En korpulent mand med tendens til at blive mopset under pres. Hans modstander var den fornemme dame, Helle Thorning. Problem. Helle Thorning har totalt psykosmå titties. Er det virkelig sådan en kvinde, der skal styre vores land? Don't think so. Videre. Skab god stemning. Johannes Schmidt-Nielsen var landets mest nuttede politiker. Mega skank. Johannes Schmidt-Nielsen var så køn, at Konrads hjerte smeltede. Som en dejlig stor portion regnbueis, der står i Saharas bane sol. Nu vrøvler du, knægt. Videre. Johanne er en fotogen kommunist, der mener, at folk, som er dygtigere og arbejder hårdere end andre, er dødtavlige og nogle rigtig ledesvin. Sådan forstod jeg det i hvert fald. Far! Konrad er whack at høre på. Total douche. Da regeringen kom til, så viste det sig pludselig, at de slet ikke havde tænkt sig at overholde noget som helst af det, de havde lovet. Minder mig om den gang, jeg tog med hjem til Claus Elming. Fuck, han var så impotent. Den såkaldte playboy ville bare spille stratego og drikke sådan noget kushmi-te. Mega mutantos. Stop. Ikke kritik af nogen. Mere god stemning. Undskyld mine frække unger. Tal om noget, ingen kan blive sur over. Noget om kulturlivet. Det er alle ligeglade med. Årets kulturelle højdepunkter var for lækker til love. Frederik Fetterleins vildt nice og psykovelskrevet bog. Og selvfølgelig vild med dans. Alle de henrivende kjoler. Fortsæt, kære børn. Og så skal det siges, at Danmark stadig er i krig i Afghanistan. Konrad, dit skøre barn. Skift emne. Det er ligesom mega freaky, at vi er i krig. Jeg var ellers helt sikker på, at Danmark er et hyggeligt lille eventyrland. Nej. Det skal du ikke tale om. Tal om noget andet. Om vejret. Kom så, Konrad. 2011 var den mest regnfulde sommer i mange år. Sindssygt godt emne. Den kører du bare med, Konrad. Stærkt. Det var utrolig romantisk. Man kan danse rundt i regnen, hvis man er forelsket. Det var jeg. I noget mos og en skrubtusse og en flink pæl. Okay, godt. Jeg tilbragte sommeren på Sunny Beach. Så stiv. Mistede min møder mange gange hver nat. Og ørlede ligesom fucked up meget. Niceness! Nej, det er for sjovt. Lad os tale om noget, vi alle synes er hyggeligt. Lad os tale om at det i 2011 var 10 års jubilæum for 11. september, da World Trade Center blev angrebet. Nej. Hvem sagde det? Nej, de hørte det ikke. Det var ikke klogt sagt. Glem det. Alle hørte det, far. Alle synes, du er rimelig nederen. Hvad tænker jeg dog på? I må undskylde, at vores farmand har så dårlig situationsfornemmelse. Det hele er slut. Jeg er færdig. Tilgiv ham. Han er jo bare en retard. I skal vide, at vi alle sammen ønsker jer alle et godt nyt år. 2012 bliver det år, hvor Conrad får en ven. Ellers bliver jeg helt bimlems. Husk, Vanessa er yberswag. Ses, supernerds. Undskyld. Jeg er så ked af det.